En masse farver. Blade, der falder. Masser af vejr. Bær, nødder, fisketure. En masse farver, hvor det er lidt koldt. Folk begynder at få røde næser. Bevidstheden om, at nu kommer de der mørke måneder, den har jeg ikke godt med. Og det synes jeg er blevet værre med årene. Efter at have gået en hel sommer med bare tæer og sandaler og bare nyt at være fri, så skal jeg til at putte de der dumme strømper på igen. Pigerne har haft meget tøj på. Så jeg har tit sådan en fornemmelse om efteråret af, at jeg kunne egentlig trække mig tilbage og putte mig lidt. Og gå i hil som en bjørn. Og så stikke næsen frem i marts måned igen. Man får sådan en trang til at putte sig lidt. Ja, hvad gør jeg? For mit vedkommende, der har vi altid i vores familie brugt meget af det der med at komme ud i skoven og, og dufte og se, altså bruge sanserne på en anden måde. Og det tror jeg, det er noget, at jeg værdsætter meget. Man går måske ikke så meget ud. Lever ikke så meget udenfor mere. Jeg får mere lyst til at spise nogle andre ting, drikke nogle varme drikke og sidde og hygge mig i sofaen med en bog og tage tæppe på og sådan, altså være meget indenfor. Måske sidde og hygge dig med et lille spil kort, eller et spil Yahtzee, eller du kan binde nogle fluer, eller du kan lave så meget. Bruger man også noget mere tid sammen med familien på en anden måde. Altså der, i og med, at man ikke er så meget ude, så kommer der en anden nærhed, man sidder indenfor og skutter sig. Måske også begynde at gå og forberede sig lidt på, at det bliver vinter og gå og hygge med stearinlys og sådan derhjemme. Altså lave det hyggeligt derhjemme, så man har lyst til at være indenfor. Komme op om morgenen, og samtidig så skal man lidt før op, fordi man skal have puttet noget mere tøj på børnene, så det er selvfølgelig lidt bøvlet. Er der højt og klart solskin, og farverne er flotte, og så er det jo dejligt, og så har man jo energi fra starten, men sådan en sur oktobermorgen med piskende regn på ruderne og skyerne, der hænger helt ned, næsten på næsen af en, det synes jeg ikke. Det ændrer sig jo på den måde, at det er lidt længere om at blive lyst om morgenen. Men det vil sige, at hvis ikke man lige er nede ved kæresten med hundene, så kan man sove længe. Det der grå efterårsvejr, det kan virkelig trække alt energi og lyst ud. Og bare den eneste lyst, der kommer, det er bare at blive inde under dynen, eller blive inde i varmen i hvert fald. Kommer sådan nogle billeder op af netop sådan en sur morgen, hvor man skulle afsted til skole, og man var som sædvanlig i sidste øjeblik, og det var koldt, og regnen sjaskede ned, og så løb man der i mørket. Vi boede i sådan et etagebyggeri, hvor der var nogle viceværter, der stod for området for at passe det, og om efteråret, der tyndede de ud i alle træer og buske.
Og så kan jeg huske et efterår, hvor de simpelthen havde tyndet helt vildt ud i alle træerne. Og ind i klassen med, jamen jeg ved ikke hvor mange elever, vi var 35, tror jeg, de der store krigsårgange. Og så lugten af vådt uldtøj. Jeg kan næsten lugte det nu. Man sad der, og selvfølgelig havde vi jo regntøj, men ikke sådan noget fikst overtræks, let overtrækstøj, som man har nu. Så vi sad der og dampede i vådt uldtøj på. Ja. Så de havde lavet sådan nogle kæmpe bunker med grene fyldt med blade på, med visne blade. Og jeg husker det, som om det var et bjerg. Altså, jeg var selvfølgelig lille, så det var jo sikkert ikke så stort et bjerg, men jeg følte det, som om det var et kæmpe bjerg af grene. Og min veninde og jeg, vi lavede en hule inde i det her blad, eller grenbunke her, hvor vi legede ern. Og vi havde sådan nogle gange, vi kunne gå rundt i derinde, eller kravle rundt i derinde, og en lille hule derinde. Det var rigtig hyggeligt. Vi samlede kastanjer, så med mine forældre, og så var hjemme og samle sådan nogle kastanjedyr med tændstikker. Og det er jo igen noget, som vi har lavet med vores datter. Min far han arbejdede som skovløber, og der fik han som del af lønnen, der fik han 15 rummeter brænde, der skulle kløves og sådan noget. Og det var også drengefamilien, der havde det ansvar, når det først var savet op. Det skulle kløves og bæres ind til komfur, det var brandkomfur. Og så var man ude og sanke, ligesom jeg gør nu. Altså det er nok derfra, jeg har fået lysten til det med at hente brumbær og hindbær i skoven.